Ja. Hvad med jeg, en etendør udstår og løber rundt og bliver sniper fra bongen. Selvmord falder nu fra tøren, og jeg nede please hjælp mig, jeg nede please hjælp mig. Hvad med jeg, en etendør udstår og løber rundt og bliver sniper fra bongen. Selvmord falder nu fra tøren, og jeg nede please hjælp mig, jeg nede please hjælp mig. Bliver nødt til at give ham skarven. Jeg bliver nokket ned af grenen. Jeg tror ikke jeg vinder. Det her game vil ikke blive finst. Vil hellere blive revivet. Jeg vækser, så jeg fundet. Der er fjender, de har vundet. Jeg elsker at vinde, men jeg hader at sidde herinde. Hvem er jeg? En etendør udstår og løber rundt og bliver sniper fra ånden. Selvmord falder nu fra tøren, og jeg nede please hjælp mig, jeg nede please hjælp mig. Hvem er jeg? En etendør udstår og løber rundt og bliver sniper fra ånden. Selvmord falder nu fra tøren, og jeg nede please hjælp mig, jeg nede please hjælp mig. Hvem er jeg, en der stadig dør ud i storm og løber rundt og bliver sniper fra og selvmord falder ned fra tårnet. Jeg nede please hjælp mig, jeg nede please hjælp mig. Hvem er jeg, en der hele tiden dør ud i storm og løber rundt og bliver sniper fra og selvmord falder ned fra tårnet. Jeg nede please hjælp mig, jeg nede please hjælp mig.